fanden holdt du der for? Ved du hvad? Kan du se, at den hvide streg er der, og den hvide streg er der? Det her, det er en parkeringsbås. Parkeringsbås, sagde jeg. Ej, hold kæft, hvor er en grim i bil. Ved du, hvad din er? Den er ogrim, men den passer godt til det. Ha! Der røg så med en sidespejl, hva'? Hvad satan er du laver? Nu skal den ondt lyn. Der røg lige hen af det ene over, hva'? Der røg den sidste, de sidespejl, hva'? Nu skal den ondt lyn med komme af dig. Kan du sige den her dundkraft? Hvad for en dundkraft? Ja, den har her. Prøv lige at holde øje med de bagrude, dog. Nu skal jeg satme lige nu. Der har en mugget om i bagagerum. Nå, så ser lidt pære derud, hva'? Nu skal du fandme lige sige, hvor jeg købt og tilbud i Bilka i lørdag står. Her! Kig om, når jeg snakker til dig. Du ved vel selv, hvem du er op imod, hva'? Der fik du den, og du kan få den. Har du nogensinde set nogen af de her? Ha! Som om det var noget! Nå ja, men det kan dog godt være, at du har ret. Ja, det var da heller ikke ment på den måde, så vi kan vel også snakke sammen som ordentlige mennesker. Ja, det kan vi da. Hvad, har du en forsikring? Ja, har du også det? Ja, det har jeg da. Nå, så kan vi måske finde ud af noget. Ja, vi kan da lige sætte så over Fortfus Café der snakke lidt om, når der rådet forbi igennem lige sådan, hvis det var. Er du interesseret i nogle landminer? Ja, har du sådan nogen? Ja, det har jeg. Det var da gerne.